Vigtis. Åh, oh, der løb en fucking orb. Du er den glitcher. En bjørn, what? Der løb vi for en snok den af mig. Hvad kommer tilbage til nu? Dude, den er lige ved det skur, der run. For your life. Det er for sent. Er den jo til, eller hvad? Den er lige i røven, der er. Lige i røven, der er. Run. Kan du se, om når de er akkurat den? Den bliver bare ved bjergen. Den bliver bare ved bjergen nu. Nej, nu kommer den. Den kommer med en aller helvede svart, dude. What? Jeg vil skyde den. Ja, skyde på den. Come on, Thompson. Medicate, bandage, alt.